Hej Pia. Hej. Hej. Det er bare fordi, at... Mark, jeg kan ikke se noget. Vil du ikke lige gå lidt væk? Kan du ikke lige... Jeg skal lige stikke fingre i halsen. Ja, prøv at. Seriøst. Og jeg kan se det godt lige her. Kruse, jeg kan se det godt lige her. Jeg må måske ikke sige noget til nogen. Nej. Jeg kan nødt snakke meget med. Fjern armen. Fjern det der fucking pik. Kruse. Jeg gør det ikke, men så jeg har det der pik. Okay. Kruse, fjern armen. Thomas, han skal gå væk. Ja, Thomas, gå nu lige væk. Jeg gider det ikke, helt seriøst. Kruse, du skal ikke have armen der. Jeg skal ikke se. Jeg bliver nødt til at puke. Længere over mod lyset. Thomas, gå væk med det der. Nej, jeg gider ikke så. Lad nu være, kom nu. Nej, jeg gider ikke. Gå nu væk med dig, Thomas. Du kan se det bagefter, mand. Jeg gider det ikke. Nej, han pisser. Lad nu være. Thomas, gå nu væk med dig. Thomas, gå nu væk med dig. Jeg gider det ikke så. Jamen, jeg gider ikke så. Kom nu. Lad nu være, Thomas. Gå nu væk med dig. Kom nu, Kruse. Over mod lyset. Kom nu, Kruse. Pis. Hallo, jeg er også pis. Filmer du? Ja. Jeg er også pis. Jeg er også pis. Fuck, det lugter. Det lugter bare af Saffen Comfort. Jeg er også... Det lugter overdrevet meget Saffen Comfort. Jeg er også lille pis. Rosa, han er ventet. Jeg skal også lille pis. Hey, Mark, jeg skal have lille pis. Pis? Er du færdig? Er du færdig, Kruse? Jeg ved det ikke.